Det er okay. Og, Det er okay, det er så, han kan komme ud med alle gaverne. Eller han skal være lidt hurtigere, så han kan komme ud med gaverne. Ja, det er okay. Viva forever. Har du det på godt? Og Martin, ikke? Han er ikke så god til at kigge på record, som jeg vil godt sige. Skal du lige tage dit B for en hop? Ja, jeg bandede lige en for hop her den anden dag. Jeg bandede ham lige, fordi han hoppede skulle rundt. Det var ikke så godt. Vester? Er du sikker på, at vi skal vande, om vi igen får B-op? Ja, men altså, nu er det også ulovligt på strandet at hoppe. Det er ikke okay. Hvis vi hopper, bliver I bandet 14 dage. Hvordan skal